Vi er i Jylland, nærmere betegnet tæt på Vejle, og vi er på vej ind til byen nu, og et eller andet sted der skulle jeg meget gerne finde min udfordring. På torsdag kl. 16 skal du have gjort Vejle til en mere trafiksikker by. Vend. Se nærmere i Vejle Amts Folkeblad. Har I Vejle Amts Folkeblad her? Ja, den udkommer først kl. 1. Kl. 1? Ja, desværre. Har I fri i går, eller? Det tror jeg nok, jeg skal lige prøve at kigge. Her står noget om Vejle Kommune. Horsensvej og Skyttehusvejen spærres. Som følge af vejarbejde vil Horsensvej blive spærret mellem Østerbrogade og Stensensvej tirsdag den 15. august kl. 11. Det er jo i dag. Det er jo i dag. PS. Kære Henriette, henvend dig på Vejle Friskole. Kan I fortælle mig noget mere om den udfordring her? Vi har sådan et meget stort problem med vejen her. Der kører så mange biler, og cyklerne de kører nogle gange over for rødt, og det gør bilerne også. Så når vi kommer her i skole om morgenen, så skal vi over vejen. Og så nogle gange i frikvarteren, når vi skal over og spille på banen derovre. Ja. Hvad er det så, vi kan gøre ved den? Ja, så hvis vi nu kunne få lavet en tunnel under vejen. I vil have lavet en tunnel under vejen her på 3 dage? Goddag. Henriette for udfordringen. Goddag. Ole Petersen, Vejle Friskole. Ja, Søren Jacobsen, Vejle Politi. Kan I fortælle mig noget mere om tunnelen her? Ja, det kan vi godt. Det er sådan, at Vejle Friskole ligger ud til Horsensvej, hvor der dagligt kører 17.000-20.000 biler. Og mange af vores børn, de skal krydse Horsensvej mange gange om dagen, og det er ret farligt. Så derfor kunne vi godt tænke os, hvis du kunne lave sådan en tunnel, så kunne de få en meget sikrere skolevej. Så skal vi nok hjælpe de næste 3 dage med at få trafikken afviklet her. Det vil sige, at I går i gang med at sætte afspærringer op nu? Nej, det gør vi ikke. Det er de, der arbejder og skaffe et firma, der kan lave det fysiske arbejde med at lave de afspærringer. Men det lyder som et større projekt. Ja, det er det sikkert også, og derfor er der et firma, der hedder AS Samfundsteknik, som vil være behjælpelig med tegninger, hvis du henvender dig til dem. Jeg kommer lige fra Vejle Friskole, hvor jeg har fået at vide, at I har nogle tegninger liggende her af en tunnel, som man kunne bygge over under Horsensvejen. Er det rigtigt? Det er også rigtigt, ja. De venter på dig her. Gør de det? Det er et stort projekt. Ja. Ja. Men vi har nogle ting her, som måske kan illustrere det. Lars, vil du ikke prøve at fortælle lidt om det? Vi har først et asfaltlag, og så skal vi have etableret et tunnelrør nede i bunden. Asfaltlaget skal vi have skåret i stykker i et omfang her og have lavet en udgravning. Vi skal cirka 5 meter ned med tunnelen, fordi der ligger et hav af kabler, kloakledninger og alt muligt. Og der ligger specielt en meget stor vandledning, som løber den her vej på tværs af udgravningen. Men det vil sige, det er ikke samme princip som i Storebæltsforbindelsen, hvor man har et borehoved og graver under vejen. Vi skal fjerne. Vi skal have alt materiale gravet væk. Vi kan ikke stille an med boremaskiner og bore huller her. Nej, vi skal have det hele gravet ud med nogle store gravemaskiner. Så har vi lavet en tidsplan, som lige viser, at for at vi kan nå det, så skal vi i gang her tirsdag kl. 10 for at være færdig på torsdag kl. 16. Ja. For at vi kan komme i gang med byggeprocessen her, har Lars fortalt mig noget af det første, vi skal i gang med, er at finde et entreprenørselskab, der kan komme og sætte vejspærringer op og grave det hul her, vi skal bruge til at lægge rørene ned i. Det næste, vi skal skaffe, er selvfølgelig rørene ved et betonselskab, men lige nu, der ringer jeg til et entreprenørfirma. Alle tider, du vil godt komme og hjælpe med vejspærringer? Ja. Der er lige en ekstra ting, som nok er lidt større. Det er nemlig sådan, at vi skal jo også have gravet et kæmpe hul til den her gangtunnel.
Jeg ved. Og jeg kan forstå, at den er meget dyb. Den skal være der skal graves en 10 meter lang, bred ravne, og så skal den være 5 meter dyb. Ja. Hvad siger du til det, Ole? Jamen, jeg synes, du er optimistisk, når du siger færdig på torsdag. Jamen, vi må prøve at se, hvad vi kan finde ud af med noget materielt. Hvornår skal det laves? Nu. Nu? Ja. Vi skal være færdige på torsdag kl. 16, og... Jeg må lige prøve at undersøge det her på fabrikken og se, hvad vi har af muligheder. Der er samtidig, vi i akutte situationer, der har vi jo kunnet låne ved leverancer, der er udskudt til senere, og så genproducere de elementer. Det er nok en mulighed. Ja, det der så skal ske her er nu, at vi skal have asfalten brudt op. Vi skal have gravet en 10 meter bred rende, som i bunden er cirka 3 meter bred, og den er 5 meter dyb. Selve tunnelen skal ligge lige her, hvor vi kan se gadelamperne på tværs. Ja. Og her nedenunder har vi en hel del ledninger. Vi har over på den side herovre en meget stor vandledning, som vi skal passe enormt meget på, og hvor vi skal have vandforsyningen til at hjælpe os med det. Fordi den giver meget vand, hvis den bliver utæt. Vi har kloakledninger og elledninger liggende længere ude. Det går vi i krig med at finde. Hvad vil der ske, hvis vi ramte den vandledning? Det er svært at sige, men den har forbindelse direkte op i vandtårnet op på nord for byen, og der er meget stor vandtryk på den, så den giver meget vand, hvis der går hul på den. Det må ikke ske. Ved I, hvor den ligger? Vi ved det ikke 100%. Det skal vi have vandværket til at finde for os. Fortælle, hvad vi har fundet. 10 sekunder. Ja, vi har fundet noget fyld øverst, så render vi ned i sandaflejringen. Og der er tilsyneladende lidt vand i det sand dernede, så vi har et grundvandsspejl nede omkring knap 4 meter under terræn. Nu siger du, der er en del grundvand. Betyder det noget for vores proces her? Vil I forsinket med det? Nej, vi ved det vel ikke helt præcis, Flemming, før vi begynder at få grave, så vi kan se bunden rigtigt. Vi skal selvfølgelig se, hvor meget vand har vi i bunden. Ja. Ikke? Men sandet dernede er relativt godt, og derfor må vi formode, at der er et grundvandsspejl. Hej! Er det ikke irriterende nogle gange, at I ikke selv kan få lov at gå over vejen? Jo. Det er farligt. Ja. Hvornår må I det? Jamen, det må vi, når vi kommer op i 7. og 8. klasse. Hvordan synes I klarer jer i trafikken? Jeg synes, vi er ret gode. I kan det godt. I er ret gode i virkeligheden. Ja, men nogle gange kan det altså godt lige være farligt. Ja. Er I nogle gange bange, når I skal over vejen? Ja, nogle gange, ja. Glæder I jer til den her tunnel? Ja. Så kan I bare lige gå. Vi er allerede i gang med vejspærringer. Som I kan se, at der allerede er blevet dannet en mega lang kø. Lige nu der står John heroppe, og jeg tror, han er ved at sætte de sidste vejspærringer op. Hej John. Hej. Hvordan er det gået? Ja, det går ikke så godt lige i øjeblikket, men det kan du næsten se. Ja. Trafikken er ved at bryde sammen i øjeblikket, og det er fordi vi er i den fase nu, hvor det hele skal virke. Vi har problemer med nogle lyskryds, som ikke kører rigtig sammen. Så vi har nogle lastbiler længere op ad Horsensvej her, som holder på tværs, og det er faktisk ved at bryde sammen det hele nu. Asfaltfabrik, der skal jeg høre, om de kan komme og hjælpe os med at rive alt asfalt op, og så hører jeg også, om de er interesseret i at komme og lægge noget nyt på. Goddag! Jeg kommer fra udfordringen. Du kan vel ikke fortælle mig, hvem jeg skal tale med, hvis jeg har brug for noget hjælp i forbindelse med noget asfalt? Det er Arne Hans. Hans? Arne? Arne Hans. Hvor er han henne? Ja, han går hernede på pladsen et eller andet sted. Hej. Goddag, du er Arne. Ja. Goddag, Arne. Henriette fra udfordringen. Arne, jeg har brug for din hjælp. Ja. Det er sådan, at vi er ved at lave en gangtunnel under Horsensvejen. Ja. Jeg ved ikke, om du har hørt om det. Der er ved at være sådan trafik. Jeg har set noget trafik, ja. Problemet er, at vi skal have reddet den asfalt op, som der ligger der nu, så vi kommer i gang med at grave. Ja. Og så skal vi selvfølgelig have lagt ny asfalt på igen, når selve tunnelen er blevet lagt ned. Det ved jeg, I kan gøre, men jeg ved ikke, vil I hjælpe os? Det tror jeg nok, vi kan. Det tror jeg, vi kan. Ja. Helt sikkert, ja. Jamen, du kan se her, Henriette. Her er noget af det gamle asfalt, som er kommet ind ud fra vejen af. Det er simpelthen noget, der er blevet brækket op? Det er sådan noget, der er brækket op, og det er også det, I vil komme med. Og
når vi så får det herind, så knuser vi det ned og laver det i den sortering, I har brug for på torsdag. Og så kommer det i asfalten. Men er det alt det asfalt, som kommer ind, som bliver genbrugt? Alt. Og så får vi det fuldstændig det samme tilbage igen? Nej, det gør det ikke. Det er de 20% af den, dem får du. Og så tilsætter vi selvfølgelig nyt op til 100%. Vejle er en af de mest trafikplagede byer i landet, og det er de kort og godt, fordi alle hovedveje stort set fører til Vejle, lige meget hvor man skal hen videre i landet. For cirka 15 år siden fik man bygget Vejlebroen over Vejle Fjord for at løse lidt af problemet, og det har der også hjulpet. Men nu er der kommet så mange bilister, at der er begyndt at komme trafikpropper ned i byen igen. Inden for de sidste par år, der er der sket gennemsnitligt 20 skolevejsulykker om året her i Vejle, så derfor må man sige, at det er meget oplagt, at vi laver en tunnel. Det var Phoenix. Nu gælder det en vognmand, og ham tror jeg kan få fat på herinde. Goddag. Er du vognmand? Det er du ikke? Okay. Goddag. Du er vognmand? Nej. Det er du ikke? Nej. Men du kan køre lastbil? Ja, gå ind og snak med ham inden for kontoret i stedet for. Inden for kontoret? Okay, så. Sådan lige nu og her. Ja. Hvor meget er det? Det er en lastbil. Vi skal bare have fjernet, altså jeg ved ikke, hvor meget asfalt er andet, end at det er 35 meter gange 10, der skal fjernes. Tunnelrørene har jeg ikke fået fat på endnu, men jeg prøver igen ved Perstrup Beton for at høre, om de vil hjælpe os. Det viser sig jo faktisk, at vi har et projekt, som er udskudt i 6 måneder. På grund af nogle manglende tilladelser. Og der kunne vi tage halvdelen af den tunnel der. Den er 2,80 meter i bredden, og den er 2,40 meter i højden. Og der kan vi tage 14 sektioner. Det giver 35 meter. Hvad har vi det her? Det er ikke kloaklægning, eller hvad? Det er utroligt vel blevet noget her ved vejen, imens vi har været væk. For det første er der blevet sat grundvandspumper op, og det ser ud til, at problemet med grundvandet er ved at blive løst nu. Der er blevet lidt en fjernvarmeledning, som vi kan se uden forbi tunnelen her, og den er også ved at være færdig. Det store skur, der står derovre, er blevet fjernet. Cykelskud er blevet revet ned. Gadelamperne er blevet fjernet. Og herude på asfalten kan I se, at det ligesom har skåret nogle firkanter op. Det skal gøre det lettere for gravkogen for at få asfalten op. Det bliver så transporteret op på lastbilen. Deroppe, der kan I se, der kører vognmanden, så han er allerede væk med første last nu. Hej Lars. Hej. Har du styr på det? Vi er, som du kan se her, er vi rendt i et rimeligt problem med vand. Jeg vil faktisk næsten sige, at det er et stort problem med vand på den her side af vejen. Vi er jo over på sportspladssiden. Det er fuldstændig flydende, det er helt mættet med vand. Vi har gravet et hul om på den anden side, hvor vi har smidt sten i, og vi har etableret pumpestation, så vi nu kan få vandet lænset væk. Vi er lige knap færdige med at koble det på, vi begynder om kort tid. Vi kan sige, at over på nordsiden af vejen, der kører også nogle pumper, som er sat i for at sænke vandet derovre. Der er vi relativt langt nede med vandet, så det hjælper på det. Så herover skal vi i gang med at have pumpet vandet op. Og vi skal også have kigget lidt mere på lastbiler til asfalten. Det går for langsomt. Men jeg har jo skaffet en lastbil. Ja, en lastbil slår ikke til. Og jeg tror, det har lidt at gøre med, at trafikken den er næsten brudt sammen ud af Vejle by. Vi skal have nogle flere biler på. De skal op igennem trafikkaosset her nord for byen. Så vi holder stille 20 minutter imellem, han læser en bil. Det tager for lang tid. Hvor mange lastbiler har vi brug for? Vi har brug for 3 lastbiler til at køre asfalt, og så skal vi have 2 mere på til at køre sand på. Og så kan vi flytte lastbilerne fra asfalten over og køre sand væk, lige så snart vi er færdige med asfalten. Nu prøver jeg igen at ringe til vognmanden Bjarne Madsen, som var så venlig at stille en lastbil til rådighed for at høre, om han kan hjælpe os yderligere. Der er i øjeblikket ingen forbindelse til telefonen. Jeg prøver en anden. Lars, jeg har fat i en vognmand her. Han spørger, hvor hurtigt I skal bruge lastbilerne. Så hurtigt som muligt, kan du sige det. Så hurtigt som muligt. Så hurtigt som muligt. Vi kan faktisk bruge dem nu. Ja, men jeg har jo ikke nogen hjemme nu. Du har ingen hjemme nu? Men altså, der kommer jo nogen hjem nu her, for klokken er jo ved at nærme sig 4-5 stykker, ikke også? Og der begynder de jo at komme hjem jo. Knud Jeppesen har muligvis nogle lastbiler, men jeg kan først få besked om en halv time.
Henriette fra Udfordringen igen. Ja, hej. Hej, jeg lovede at ringe tilbage om en halv time. Ja. Det gør jeg nu. Ja. Har du noget godt nyt at fortælle mig? Det har jeg desværre ikke, du, fordi at det, der eventuelt kunne have været disponibelt til dig, det kommer hjem med læst på. Nå, for søren. Så jeg kan desværre ikke hjælpe dig. Du kan ikke hjælpe mig? Nej, desværre. Der er ikke noget at gøre ved det? Okay, entrance. Ja, goddag. Mit navn er Henriette. Jeg ringer fra et program, der hedder Udfordringen på TV2. Lige nu har jeg ikke nogen fornemmelse af, hvor lang tid det vil tage, men jo flere lastbiler, jo bedre. Ja. Jamen, det kan vi da nok finde til jer. Kan I det? Lars? Ja? Jeg har talt med et firma, der hedder Intrans, som skulle holde til her i Vejle. Jo. Og han ringer tilbage igen om inden for de næste 10 minutter og fortæller, om de har lastbiler. Han mente, de havde 3, men han kunne ikke garantere det, så... Så vi har ikke nogen lastbiler på plads endnu? Ikke på plads endnu, men vi arbejder på det. Ja. Vi håber, det lykkes. Vi mangler det meget, meget hårdt. Ja, det kan jeg se. Vi bliver forsinket i øjeblikket mere og mere. Ja. Derfor er det vigtigt, at vi får dem frem. Ja. Har du noget nyt at fortælle? Jamen, der kommer 5 biler til dig. Det er ikke rigtigt? Jo. Yes, så får vi 6 lastbiler. Nu skal jeg lige finde Lars. Hvor er Lars? Der kommer 6 lastbiler nu. Gør det det? Men ved du hvad, de kunne først være der 5:30. Hvad er klokken? Den er 4:45. Det er om en halv time. Det er der ikke noget at gøre ved. Hej. Du kommer fra Færdselspolitiet. Ja. Kan du ikke lige give mig en situationsmelding? Altså, der har været problemer i den indre by her i eftermiddag i myldretiden, ikke også? Enkelte har rystet på hovedet, men sådan er det jo altid. Ja. Men jeg tror, når de ved, hvad det er for et projekt, man er i gang med, så er man lidt mere overbærende. Ja. Godt, men held og lykke med det fortsat. Jo, tak. Det er godt. Hej. Går I på friskolen? Jeg har gået på friskolen. Du har? Ja. Så du har tit skulle krydse Hoffmannsvejen her? Ja. Hvordan har det været? Jeg synes ikke, det er rart. Nej. Så der er behov for en gangtunnel her? Ja. Synes I generelt, det kører vildt her, eller hvordan er trafikken her på Hoffmannsvejen? Ja, det gør det. Ja. Men vil I benytte jer af tunnelen her også? Ja. Det vil I? I stedet for at gå over vejen? Ja. Det er godt at høre. Okay. TV-trekanten er den lokale station her i området. Nu vil jeg prøve at se, om jeg kan komme ind og give en særlig trafikmeddelelse. Her TV-trekanten med 5 i 6-nyhederne. God aften. TV har magt. Det fik Vejle at følge i dag, da byggeriet af en tunnel startede. I flere år har Vejle Friskole forgæves forsøgt at få lavet en tunnel under den stærkt trafikerede Horsensvej. Hvad er det, du gerne vil fortælle seerne? Jamen, jeg vil godt fortælle, at cyklister, især cyklister, skal i aften være meget opmærksomme på, når de cykler ned ad Horsensvejen, at der er afspærring. De skal ikke køre med 30 km/t ned ad bakken. Hvad kan der så ske? Jamen, der kan ske det, at de kan ramle ind i en af vores vejspærringer, og der kan de komme til skade, og det er jo slet ikke det, der er formålet med det projekt her. Held og lykke med det. Jeg håber, du får sovet roligt i nat, og du så for øvrigt kan tage udfordringen op i morgen igen. Tak fordi du kom. Jo, tak fordi jeg måtte være. Hej. Nu er der faktisk sket det, som vi har frygtet hele tiden, Lars. Der er gået hul på en kloakledning. Ja, det var ikke det, vi havde regnet med, eller det, vi havde frygtet. Vi havde frygtet, at det kunne have været en vandledning, der var gået hul på. Ja. Uheldigvis så var det en kloakledning, vi ramte ned i og fik toppen slået af. Så det giver lige lidt vand. Lige lidt vand? Jeg synes, det fosser ud. Ja, det gør det også. Det giver meget vand. Men vi skal hurtigst muligt forsøge at have det stoppet igen og have det til at løbe videre ned i kloaknettet. Vil det sige, at alt kloakvand vil blive lukket for ikke 3 dage? Nej, det vil det ikke. Det, der sker, det er, at vi sætter en prop i røret, og så bliver der sat en stor pumpe i brønden, der står højere op ovenfor, og så bliver alt spildevand pumpet udenom udgravningen og ned i en ledning, der ligger længere nede. Så det er kun en midlertidig situation, som vi godt ville have været foruden. Det er ikke den bedste lugt, der kommer ud fra de rør? Nej, det er rent spildevand. Ja. Det er rent spildevand. Alle de kabler og ledninger, som bliver gravet fri nu, skal holdes op via nogle store trapbjælker. Men de her kæmpe jernsvætter skal bruges til at holde selve vandforsyningslinjen oppe. Hvis den lægger, så har vi et kæmpe problem. Det er fordi, at hele vejen her vil blive spulet væk. Hele byggeprocessen vil gå i stå, og så vil der være store dele af Vejle, som ikke har noget vand. Så vi håber, at det ikke lægger. En anden ting er, at vi har fået sat arbejdslys op. Her på pladsen fortsætter vi med at grave ufortrødent til i morgen tidlig. For klokken 7 i morgen tidlig, der kommer tunnelelementerne, og der skal hullet være klar.
Det er utroligt. Prøv lige at se den kø her. Det var det sidste, vi har brug for lige nu. Godmorgen. Klokken er 7, og selvom der er blevet arbejdet her hele natten, så er vi stadigvæk 2 til 3 timer forsinket. Det betyder, at påmonteringen af tunnelelementerne må vente lidt endnu. Godmorgen, Lars. Godmorgen. Alt går vel forhåbentlig? Ja, stort set. Vi er stadigvæk en lille smule bagefter, som vi kom i går. Nu er røret med vandforsyningen jo blevet hængt godt op. Men hvad nu, når vi skal påmontere elementerne? Ja, det der jo skal ske er, at under elementmontagen skal vi have alle elementerne kørt ind under ledningen, og vi må under ingen omstændigheder røre ved den. Det er jo et voldsomt tryk, den ligger med. Den skal holdes fuldstændig stabil og i ro. Det er også derfor, den er hængt op på den meget voldsomme måde her. Jeg får at vide, der er færdselsstop her. Man kører for stærkt. Hastighedskontrol. Ja. Hvordan gik det for vores bil? Ja, du er målt til en hastighed af 44 km/t. Så det var jo ikke for hurtigt. Så det er i orden. Ja. Det er godtaget. Har I stoppet mange her til morgen? Nej, den vi stopper her, det er nummer 9. Vi har stoppet for at køre for stærkt. Det var simpelthen fordi jeg lige sad i mine egne tanker lige herhen, for jeg plejer altid at tage farten ned. Det gør du her i skoleområdet? Ja, det gør jeg. Det gør jeg i alle skoleområder. Ja. Men har du så lige nu? Jamen, jeg har det utroligt dårligt. Det må jeg indrømme meget. Hej. Hej. Hvad laver I her? Vi står og kigger på. I kigger på? Ja. Hvad synes I om det, der er sådan en ratemåling her ved skolen? Det er godt. Ja, det er godt. Tror I, der er mange, der bliver stoppet? Ja. Kender I nogen, der er blevet stoppet? Ja, min onkel. Din onkel? Kørte han for stærkt? Ja, det tror jeg. Ja. Kender I noget til nogle episoder, hvor der er nogen, der har været ude for nogle uheld? Ja, jeg selv har. Har du selv? Ja. Hvordan skete det? Jo, jeg var sammen med min veninde Anita her. Vi skulle over vejen, og så ventede vi i lang tid, fordi der kom en masse biler. Så var der fri bane, så vi så køre ud, men så deroppe ved det radio der, så kom der en susen ud, og så ramte han altså bare lige i mit cykel. Hvad skete der så? Ja, jeg blev ordentligt forskrækket. Jeg røg bare ned på jorden, og så forstuede ved sådan en fod og brækkede min finger. Men der skete ikke sådan en masse alvorligt, men altså... Kørte han for stærkt? Ja, det tror jeg. Han kørte mindst 80 kilometer. Det var en grim oplevelse. Ja, det var det. Goddag. Goddag. Henriette, du kørte for stærkt? Ja, det gjorde jeg. Hvor meget kørte du? Jamen, jeg har fået at vide, at jeg kørte 79. Au. Ja, au. Det er godt finde mellem så langt. Ja, okay. Vi er 2 til 3 timer bagefter. Vi skulle have været i gang med elementmontagen i morges klokken 7, og nu er vi cirka 2,5 timer bagefter. Men nu har vi da fået de første 2 elementer sat op. Nu gælder det trapper, forsvarsfliser og kloakrør, og som I kan se her bagved er tunnelelementet ved at blive samlet. Herinde ligger vi til beton. Men Johnny, det vil sige, at vi godt leverer forsvarsfliser og trappeelementer og kloakrør til os. Ja. Det kan ikke være bedre. Inden for 2 timer? Altid. Jamen, det er fint. I øvrigt, ved du, hvor der er en god brolægger henne, hvor han holder til? Ja, prøv at kontakte firmaet Ågård. Ågård? Ågård i Sjællandsgade, inde i havnen. Herinde ligger et brolæggerfirma, der hedder Ågård. Men det vi kan aftale måske, det er, hvis jeg prøver at ringe igen klokken 2. Så jeg kan fat i Jesper, så kan du måske også lige fortælle ham, hvad det handler om. Jeg skal nok sige til i hvert fald. Det må du meget gerne. Det skal jeg nok. Jeg har lige fået at vide over telefonen, at Arbejdstilsynet er kommet, og de tror med at lukke det hele. Hvorfor? Det ved jeg ikke. Jeg vil skynde mig op og høre.
tid, siger du? Ja, vi er 2 her. Vi er 2. Goddag, Henriette. Ja, udfordring. Ja, hvad er nu det for noget med, at... Ja, det må vi spørge jer om. Hvad er det, der sker? Jamen, der sker det, at vi stopper arbejde. Hvorfor? Fordi det opfylder ikke kravene med hensyn til anlæg. Med mindre at, samfundsstændigt over for os rent kan dokumentere, at jorden er stabil med det anlæg, der er gravet her. Men hvad nu? Hvad gør vi nu? Jamen, vi er lige i øjeblikket ved at vurdere stabiliteten på stråling. Vi har en geotekniker i gang med at regne på den. Den sidder i Fredericia ved telefonkontakt til ham. Ja. Og hvis det viser sig, at strålingen ikke holder beregningsmæssigt, så skal vi have etableret en jernspunds. Jamen, for mig så er det da meget stabilt. Ja, men det er meget stabilt. Ja. Undskyld, Henriette, det har du ikke noget her i. Altså forstået på en måde, det er bare dine erfaringer, der siger det. Men det altså, der er nogle regler, der skal overholdes. Ja, dem må også TV2, eller hvem er projektleder her? Jamen, det er Lars fra Samfundsteknik. Lars, hvad sker der? Ja, det ved jeg ikke. Jeg står for en ganske kort briefing. Jeg ved faktisk ikke lige det øjeblik, hvad der er sket. Jeg har hørt et eller andet om, ganske kort, at der er et problem med, at skråningerne står for stejl i afgravningen. Men jeg er ikke nået så langt, så jeg præcis ved, hvor vi er henne lige nu. Det skal jeg lige have oplysninger om først. Ja. Hvad er spuns for noget? Jamen, spuns, det er nogle stålprofiler, der bliver slået ned i jorden, hvor man så sætter nogle plader på bagved, som sikrer, at jorden ikke skrider ned. Eller hvis der skrider lidt, at det så bliver fanget af den plade, der bliver sat op. Og det er det, vi er ved at prøve at arbejde med, om vi skal have frem på pladsen. Det ved jeg ikke, om vi... Det skal vi. Det er vi nødt til. Det skal vi have fat i. Sekunderne tæller lige nu, og jeg kan ikke gøre andet end at prøve at ringe op til et firma og høre, om de har noget, der hedder spuns. Vi har slet ikke noget materiel på den her side af Lillebælt. Det kører på Fyn i øjeblikket. Ved du hvad, jeg har lige ringet til Ågård, og de har ikke noget spuns, og de siger, at der er ingen andre firma her i nærheden. Det må vi lige prøve at arbejde med. Jeg har fået det, der hedder Københavnerspuns. Altså, vi har da nogle solspuns på pladsen her. Ja. Ved du hvad, nu skal du høre, vi kan være der om 10 minutter. Ja, så sender vi en vogn. Og så sender vi en vogn. Ja. Alle tids. Du skal have 1000 tak. Ja, selv tak. Det er godt. Det er godt. Hej. Hej. De har dem. Trykket her på pladsen lige nu. Godt nok har vi fået vores spuns. De er derovre, de er ved at blive banket ned i jorden. Men vi er efterhånden så langt bagud i tiden, så spørgsmålet er, om vi overhovedet når det projekt her. Ja, vi har lidt problemer jo. Vi kan se, når det er vandet for så faktisk vi over for banken derovre. Kan vi overhovedet nå det nu? Det skal gå godt i nat og i aften. Rigtig godt. Men vi kan heldigvis ikke regne med, at det skal gå godt. Det går rigtig godt. Hej Lars. Hej. Kan jeg ikke lige få en melding? Jo, det kan du godt. Vi er bagefter. Vi er stødt i vandproblemer over i den anden side af tunnelen, og det er kritisk. Det er meget kritisk i øjeblikket. Det er her ved udgravningen tættest ved skolen, at vi har alle vores problemer. Og problemerne er grundvand, som I kan se. Det pibler frem nogle steder. For at løse det har vi fået lagt drænrør ud, og ikke nok med det, så bliver der lagt singelsnede. Det er de store sten her, som også skal være med til at dræne vandet. En anden ting, vi har problemer med, det er skrænterne her omkring. De er simpelthen så våde og mudder, så selv gravemaskiner er svært ved at komme til. Den her plakat vil være til at se landet rundt fra nu af, og den hedder Sæt farten ned, det dør man ikke af. Sammen med de her plakater, som vil være ved alle befærdede områder, hvor der er fodgængere og børn og cyklister osv., der vil man også være i stand til at få fat i denne her. Det er en lille brochure, hvor der står en masse dårlige undskyldninger, som bilister de fyrer af, når de bliver stoppet af politiet. Og nogle af dem lyder sådan her: ja, jeg ved det godt, men man tager jo chancen. Så er der en anden, der lyder: vejen er bred nok til at køre så stærkt. Og hernede, der står der: den, så mit underforstået radaren regner det forkert ud. Og så er der en, der lyder: jeg sad lige og snakkede. Alt i alt en masse dårlige undskyldninger, men vi kan jo ikke gøre andet end at håbe på, at den her kampagne kommer til at virke. Som I kan se, er arbejdet gået i gang igen, og grunden til, at vi kan gå i gang, er fordi, at de jordprøver, som vores geoteknikere tog, har vist sig at være gode. Det vil sige, at skrænterne kan holde, så nu er det bare om at komme videre. Vi er stadigvæk 3,5 timer bagud, og grunden til, at vi kan sige det så præcist, er, fordi vi har lavet en arbejdsplan, og den er lige herovre.
Klokken er nu 19 onsdag, og ifølge vores tidsplan her, så skulle vi have været færdige med påmonteringen af selve tunnelelementerne. Det er vi ikke, vi nåede cirka 2/3, og resten af arbejdet svarer cirka til 3,5 times arbejde. Vi er også blevet forsinket i selve udgravningen af de huller, hvor trapperne skal gå ned. Det skulle vi have påbegyndt i morges klokken 7, men på grund af arbejdsforbud og fordi der stadigvæk er vand i undergrunden, er vi også blevet forsinket der. Det er her, vi regner med at indhente tid ved selve påfyldning af jord omkring tunnelen. Det ser ikke godt ud, det her. Lars, det kan altså godt være, det er et fjollet spørgsmål, men jeg skal lige høre, har vi indhentet tidsplanen? Nej, det har vi ikke. Vi har brugt det meste af natten til at sætte noget mere tid til. For hernede i hullet, her rendte vi jo altså allerede i går eftermiddags ved 2-tiden i mere grundvand, end vi havde håbet på. Og det har vi arbejdet på hele natten for at få pumpet væk. Vi arbejder os meget, meget langsomt fremad. Alt, hvad der ligger på den sydlige del af tunnelen, det har vi fat i, og det kører helt som det skal med tilfyldningen. Det er ikke så kompliceret at få det på plads. Men vi mangler herover at få sat 2 tunnelelementer og de 2 afslutningselementer. Og det vil sige, at vi skal hen lige godt og vel forbi, hvor pumpen og det blå rør ligger nede i bunden af udgravningen, inden vi kan lukke hele hullet til. Og så har vi jo de store vandledninger, der løber herover, som skal lukkes til bagefter. Hvordan har natten været? Lang. Lang. Har I indhentet noget af tiden, tror jeg? Nej, vi har brugt tid. Ja. Vi har jo ikke regnet med, at der skulle stå tunnelelementer op på lastbilen nu her. Nej. Det havde vi heller ikke. Jeg har regnet med, at vi skulle ligge hjemme og sove. Det vand, der vælter ud af røret her, det er grundvand, som vi får pumpet op konstant. Det er så rent, så man kan drikke af det, så det er godt for noget og skidt for noget andet. Det viser sig rent faktisk, at en af de store problemer ude på Horsensvejen er cyklister. De kører simpelthen for stærkt, og de stopper ikke for rødt. Og vi har tænkt os at lave en lille test, og der har jeg fået 2 elever med fra friskolen. Du hedder? Kasper Mikkelsen. Kasper og Alexander Jørgensen. Kasper og Alexander, I vil hjælpe mig med at prøve at lave en lille test på, hvor hurtigt man cykler. Og til det hjælp skal man bruge et stopur, 2 kegler og så den her metermåler. Kørt 45 km i timen. Det er helt vildt. Hvad er det højeste, der er blevet kørt? Det er cirka 85 km i timen. Men hvad har I så regnet gennemsnitshastighed ud til, cirka? Cirka 35 til 40. Hvad mener I med det? Det kommer ikke bag på os. Lige nu bliver det sidste tunnelelement påsat, og det her, det skulle være sket i går kl. 19, så det vil sige, at lige nu er vi rent faktisk det, der svarer til 17 timer bagud. 1.500 kubikmeter jord er blevet fjernet, og 1.200 kubikmeter fyldsand skal tilbage igen i tunnelens hul her. Der har været ikke mindre end 35 til 40 mand i gang samtidig med at arbejde, siden vi startede tidligt tirsdag i morgen. Men hvor mange der arbejder her i det hele, det ved jeg ikke, men jeg regner med omkring 200, og det er imponerende. I er allerede begyndt at installere el nu, selvom vi ikke er færdige med tunnelen. Ja, vi skulle jo gerne være færdige også. Ja, hvor meget oplysning bliver der hernede? Der bliver de her 5 lamper, der sidder herinde igennem tunnelen. Ja. Det er, hvad der bliver med. Hej. Nu skal I i gang. Ja, det var der lige lidt nu. Ja, men asfalt, det er der ved at komme på nu. Her bliver der lagt rullegræs på. Bliver den bare rullet ud ligesom et tæppe? Ja, det er godt. Skal vi prøve at rulle den ud, den her? Ja. Det kan lige godt. Den ruller jeg selv. Hvad siger du til det nu? Du må da være helt udkørt. Ja, men det er jo en udfordring, ikke også? Så det gør så lidt noget den her gang. Klokken er nu 15:30, og jeg må altid indrømme, det ser lidt sort ud lige nu, men miraklernes tid er ikke forbi, så jeg vil alligevel tage ud og hente en saks og et rødt bånd.
har brug for et rødt bånd, som vi skal bruge til at indvige en tunnel med. Er det noget, I har? Sådan et bredt rødt bånd. Du må også hellere få en ruller med, så du siger. Har I også en saks? Ja, den virker i hvert fald. Okay. Tusind tak til alle, der har været med til at bygge tunnelen her. Og jeg synes, vi skal give dem en kæmpe hånd. Derfor er jeg også ekstra ked af, at vi ikke nåede at blive færdige. Det har bestemt ikke været på grund af manglende arbejdsindsats. Alle her har knoklet for, at vi skulle nå det i døgndrift. Årsagerne til, at vi ikke nåede det, er for det første, at vi kom for sent i gang. For det andet, at arbejdet blev stoppet i går. Og for det tredje, og hvad mest har været et problem, det er, at grundvandet har drillet os lige siden vi startede. Men alligevel, så er vi blevet færdige med selve tunnelen, og den vil jeg nu gå ned og klippe den røde snor over, og så vil jeg ønske alle Vejleborgere hjerteligt tillykke med den. Inden jeg klipper snoren over, så vil jeg lige sige, at betonet er ikke helt tørt endnu, så I bliver nødt til at vente et par timer, inden I går igennem den. Men færdig er tunnelen i hvert fald. Tak for kampen. Velbekomme. Og tak for hjælpen. Velbekomme. Det har været sjovt. Ja, det var surt, at vi ikke nåede det til tiden. Nej, skidt med det. Hans, tak for kampen. Ja, det var godt. Ja, det var en kamp i hvert fald, og en frejsning. Det må man sige. Men vi klarer det jo alligevel, ikke? Sådan nogenlunde. Peter, tak for hjælpen. Tak. Du har knoklet. Lige måde. Selvom selve tunnelen er blevet færdig, så kan man stadig ikke komme op af tunnelen mod Vejle Friskole. Det kan vi først i næste uge, når der har været grundvandspumper nede og pumpe vand op en hel uge. Bagefter kan de begynde at grave og lægge forsvarselementer og fliser ned. Alle her på pladsen har sagt, at de godt vil være med til at arbejde i næste uge, så projektet alligevel kan blive færdigt. Men selve udfordringen, den nåede vi. De 56 arbejdstimer, som udfordringen havde at gøre godt med, skulle blive til 912 timer, før tunnelen blev færdig. Men nu står den klar, og i dag kan mange skolebørn og andre fodgængere gå trygt og sikkert igennem tunnelen under den stærkt trafikerede Horsensvej. Nå Lars, hvad var det så for nogle forhindringer, der gjorde, at vi først er færdige nu? Ja, der skete jo det allerede onsdag aften, at der rendte vi jo i grundvandsproblemer i den her del af tunnelen, altså over på nordsiden. Det generede os jo hele torsdagen, og vi må jo så erkende, at vi først om fredagen fik etableret en ny boring med grundvandssænkning, som blev sat i over på den anden side ved skolen. Den skulle køre noget tid, inden vi fik det vand stoppet ned i hullet. Samtidig gav det os nogle sammenskridninger på skråningerne, som gjorde, at vi så afslutningsvis var nødt til at lave en støttemur over på den sydlige side af tunnelrøret. Derefter skete der det, at vi fik dårligt vejr. Vi fik en masse regnvejr. Uheldigvis var cykelstien ikke asfalteret færdig, så meget af det vand, der kom løbende ned ad Horsensbakken, det skyllede simpelthen en masse jord med ned i skråningen og ned i tunnelindgangen, og det skulle vi så også have op igen. Du har jo haft tid til at efterrationalisere nu. Hvad synes du om det her projekt? Hvordan har du haft det med det? Jeg synes, det har været meget sjovt at være med til. Det synes jeg. Det var en stor mundfuld, men jeg synes omvendt også, det var en mundfuld, der stort set lykkedes. Det har været sjovt. Vil det være en opgave, som jeg kunne give dig igen en anden gang? Ja, det tror jeg godt, vi kunne finde ud af, men så skulle vi måske have lidt mere for det. Anita og Kalle, er I glade for den nye tunnel? Jeg synes, det er skidefint med sådan en tunnel her. Altså, jeg synes, jeg gjorde et godt arbejde for hele den tunnel. Men det var bare lidt synd, at jeg ikke fik lavet den på 3 dage. Jeg bruger den hver dag. Gør du det? Ja. Om eftermiddagen. Mest om eftermiddagen.
Næste udfordring til Henriette er at skaffe vinger til en mølle. Til med på lørdag 20:40 her på TV2.